spiser en chili. Hej allesammen, og velkommen til den her video. Mit navn er Bob, og det er min gode ven Flemming. Hej. Ups, min kamera røg ned. Hej. Jeg er klar, Flemming. Er du også? Jeg er klar, Flemming. Ej, du bare så. Jeg vil have råd for råd over. Jeg vil have... tag gul for gul over. Ja. 0 sejre og 0 sejre. Og hvis den her video kan få sådan nok 50 likes, så laver jeg ikke en video med Flemming. Ja. Jeg mener, du skal spille Nørblom blå. Ui. Ui. Ej, det er tæt på det, hva'? Yes, okay. Ej, mand, hvad laver du? Min ven her, han laver en masse damer. Han laver sådan 15 damer hver millisekund. Voila! Barcelona side really the voila find the back of the opposition's net, they're doing it again. Det der måtte være alt for skidt virkelig, fordi jeg har været på det skrald her tidligere. Benzema! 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 Benzema er min far. Som jeg ikke har nogen far. Aldrig som jeg ved. Will! Ja, den er ud til os! Nej! Ja! Nej! Godt spillet! Modric er min far, som jeg ikke har min far. Det har jeg sagt med Tony. Nej! Benzema, din lille lort! Benzema er blevet den fedeste ko i hele verden. Nej! Jo! Det er han altså. Casemiro. Ui! Nej! Ja! Jammer! Tag den, lille lort! Lad være med at score. Jeg spiller den. Oh yes!
Nej! Jeg troede lige, den var inde. Det var den bare. Ej, du er også bare mere heldig, at din målmand, er så god. Er din da ikke også det? Nej. Vi har en skrald målmand. Vi har en målmand. Spil! Du. Nej! Yes. Jeg vil lige være score. Kan jeg sige noget? På mit ultimate teamhold, ikke? Så fik jeg Isco i min første part. Nej, men nu, jo, men nu har jeg mistet ham. Nej! Nej, jeg har helt sindssygt. Det er rigtig irriterende, at jeg mister alle mine gode spillere. Isco var mega god. Ja. Isco, ved du overhovedet, hvad nummer er? Nej, det er helt klart. Nej, men det var på grund af, at du ikke har fået det lidt også. Nej, men jeg var min målmand. Min målmand, han er gang. Udgang. Messi! Ej, Messi, han er klam. Han blærer sig altid. Messi er en kæmpe blærerund. Det kan den sgu. Det kan den sgu. Bare lige. Flemming er sur. Det er mig. Ja, Flemming er meget sur. Men fuck, han er bare glad. Kom så bare op. Kom så bare op. Bob, du er en kæmpe lort. Alle jer, der hæpper på Bob, I er seje. Alle jer, der hæpper på Flemming, I er seje. Alt jeg der hæpper på en af os, er seje. Nej. Jo. Du fik bolden. Hvad det der? Og så er der ikke engang noget. Ej, så under min skud. Ej, det kan du ikke være bekendt. Nej. Hvad spiller? Disco spiller den. Han spiller den. Må du lige se, at jeg kan jonglere lige om lidt, når jeg får bolden? Nej! Nej! Må du se, at jeg kan jonglere? Ikke mig. Det er dårligt, du skræd, du dum, du mærkelig. Bob er dum. Bob er dum, fordi han er i skole. Nej! Hvad laver jeg? Hvad laver jeg? Jeg er jonglere. Hey! Nej! What the f***? Hvis der er et rødt hår, og jeg troede, det var rødt i midten. Øv. Nu til mig. Jubi. Åh, oh, det er lidt fint, det var. Du er ikke en fint, det er bare passet. Åh, se. Hvis jeg scorer. Nej. Kom så. Nej. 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 Yes. Nej. Yes. What the? Yes. Okay. Yes. Hvis I er enige med mig, at dommerne er dårlige, så er I syge. Hvordan kaster man sig? Jamen, hvordan kaster man sig? Tryk på L, på L. Messi scorer igen. Nej, det var Suarez, tror jeg. Nej, det var Messi. Men jeg vil gerne lade, hvis den her video får 50 likes, så lærer jeg jer, hvordan man jonglerer med bolden. Okay, Bob. Jeg vil ikke have, at du får 50 likes. Jeg ser ikke din video, Bob. Ja, nej, 10 likes, så lærer jeg jer det. Jamen, jeg ser stadig din video. Bob har vundet. Bob er winneren. Hey, snyder. Stop med piv. Barcelona er et pivhold. Piv. Hey. Hey. Yes. Nej. Nej. Hvordan fuck generer man? Det kan jeg lære jer, hvis den her video får 10 likes. Hvad er det, der er med en video? Nej! Galt en keeper, man. Tell him, ja.
I godt hovedstående. That's gonna run off straight to the goalkeeper. Alt, det er klart. Du bare helt sådan tvivl. Du vil også godt lære det. Hey, mand! Hey, Pilsby. Nej! Hey! Ja! Godt! Ja! What the? Ej, men hvor er det også bare dårligt, dummeren. Der er ikke en skill! Der. What the fuck? It's got a target! Det er lige ude for feltet. Det skulle have været straffe. Dommeren er dårlig, bare lige. Dommeren er mega dårlig. Jeg skal lave det indlæg. Hvor skal jeg? Nej, du må ikke! Hvad er det skulle have været? Swinger, on out swinger. You can deliver these with both feet. Nej! Hui, jo! Nej, hvad ved jeg? Nej! Ja, hvad? Yes! Ja, første periode! Halløj! Første halløj, så! 3 mål, og jeg er lige klog. Skal jeg give dig et mål gratis? Nej! Vil du ikke have et mål? Nej! Nå, men det får du bare. Nå, så til. Nej! What? Hvorfor giver han ikke? Jamen, det er på grund af, at spillet ikke kan lave et selvmål. Nej. Men hvorfor? Hvorfor er din spiller sådan en lortespil? De ødelægger alle mine skud. Nej! Nej, der er også... Der er hjørne. Tro på det. Det er der til dig. Du snyd, du gemmer dig sikkert dagen lang. Nej. Hvad du gør? Nej! Yes! Ja, det er til mig. Ja, jeg er lige blå. Hvem fuck du f***er? Og der bliver ikke brugt pæne ord. Nej! Jo! Ej, snak. Nu er der altså bare dårlig været med udlandet. Du med mig, hvis du var mig, så kunne du se, hvor irriterende det var, at målmanden er så skrald. Hvad laver mine spillere? Hvis jeg nogensinde skal vælge et hold, skal det aldrig være det her, skal jeg ikke? Nej. Og så spiller han... Jeg får stresset det her hold. Nu takler jeg, og tager så mange skud som overhovedet muligt, og kører solo gennem jer. Hvad? Lortedommer! Der var bold imellem. Bare hold din kæft med. Bob Speed. Jeg er blevet døbt Henning. Men min mor kalder mig stadig for Bjørn. Fordi jeg er omdøbt. Ui, mand. Bale han længere. Det har ikke engang godt lavet, mand. Du stopper en, der ikke... Nej! Nej! Glem det, mand! Din lort! Ej! Åh, jeg troede lige, det var... Ja, sæt den i pause, Mathias. Vi skal lige skrive sit navn på den her. Den er ude. Lækker! Mathias, hold koncentrer dig lidt. Det er fødselsdagskort. Hvad står der? Mathias. Der er åbenbart igen noget til dig. Kan du lukke vinduet deroppe eller noget? Nej. Nej. Skifte mange spillere. Ej, mand. Se. Hvor? Der er ikke nogen på mit hold, der har fået rødt kort.
Åbenbart. Se. Hvorfor min spiller så skadet med din, ikke er? Når den der mig, der tackler dig. Se. Ham her, ikke? Han har jeg også på mit ultimate team. Sejt. Jeg tror nok også, der er en Malikon. Men jeg skal skifte... Arthur. Med ud med Alex Vidal. Og så... Jeg er klar. Jeg får stress. Og ikke en skid, der er noget der. Tak! Den takler. Al, en skæv hende, for det er for lidt mærkeligt, skal du tro med Alvesen. Tydeligt dommeren holder med dig. Hvis dommeren overhovedet kan holde med nogen i det her spil. Ikke en skid der nu. Hvorfor spiller du den? What the fuck? Hvor var offside? Jeg skifter en Messi ud med ham der. Ha! Hvad var det der? Hvad var det der? Al, en klam spilning, mand. Lige over til Messi. Det så du svarte. Det er så mig. Han er klar. What the fuck, en skralddommer? Nej! Al, en skralddommer! Skal vi give dig en straffe? Nej. Vil du ikke have et straffe? Nej. Jeg vil bare have mål. Ja, det får du også på straffe. Er du sikker? Ja. Hvad hvis jeg skyder forbi, så går okay, jeg. Kom her. Kom her. Nej, ikke giv mig noget mål. Jeg selv spar op. Spar op. Og stop. Eller hvad fuck man nu kalder det for. Hvorfor spiller min spiller den ikke ordentligt seriøst? Stop! No goal! Målet gælder ikke! Jamen, jeg tager ikke målet som et mål. Det gælder ikke. Det er altid så dumt ud, Rini. Prøv at se det der. Giv mig lige plads, mål. Jeg slår ham i hovedet.
Now it's 5 minutes to go. Nej. Jo. Åh, dommeren holder med dig. Coutinho. Luis Suarez. In the middle, it's Coutinho. Nej. Jo. Hvad laver min spiller seriøst? Jeg tror, der er meningen, min målmand skulle spille til mine spillere, og ikke dine. Ej. Hvad? Hvad laver han? Jeg lader godt kende, når jeg spiller. Ligesom kan Kim sagde i sangen, fedt at være nu. Så siden der ikke bliver brugt pæne ord, når han spiller. Ha! Den er ude. Dommeren holdt med ham bare lige indenfor. Tak fordi I så med. Det var en meget dårlig video. Ses i næste video. Bye bye. Jeg skal lige se hele videoen. Jeg skal. Hvor lang er den? Hvor lang? Står der, hvor lang den er? Ses. Jeg var dårlig til at finde ud af, at jeg skulle lave en ny. Jeg laver lige en ny video, hvis det er okay med dig. Er det? Mm.